Med MyPhone-appen på din smartphone er der ingen grund til at bruge standardtelefonen. Da du med MyPhone-appen får flere omstillingsmuligheder, ligesom på MyPhone.dk. Med få klik kan du sende opkaldet videre til en kollega eller ekstern kontakt på farten. Går du til møde, kan du nemt skifte din profil til en mødeprofil, så ingen af dine andre enheder ringer. Er du på farten, kan du skifte til en på farten-profil, så alle dine opkald bliver omstillet til din mobiltelefon. Og har du fri, kan du vælge, at alle arbejdskald skal gå til telefonsvarer, hvorimod private numre skal kunne komme igennem til dig. Du kan også overlade profilskift til MyPhone, som kan styre, hvornår dine profiler skal skifte. Dette sker automatisk ud fra, hvordan din MyPhone-kalender ser ud, eller din Exchange-kalender. MyPhone-appen er pakket med mange funktioner, som for eksempel log på køer med hvilken som helst af dine enheder. Aflyt telefonsvarebeskeder direkte i appen. Start et telefonmøde hurtigt med kolleger eller eksterne kontakter, eller se alle dine seneste opkald fra alle dine enheder. Hos Flexphone bruger vi TDC's mobilnetværk, så I er sikre på at få Danmarks bedste mobildækning. MyPhone-appen findes både til iOS og Android, som virker på kryds og tværs af hele Flexphone-familien.